JFP er en totalentreprenørvirksomhed med 40 års erfaring, der udfører byggeopgaver i hoved- og totalentreprise. JFP opfører offentligt byggeri såsom plejeboliger, skoler og sygehuse. JFP har i totalentreprise opført 112 plejeboliger med tilhørende centerdel i Herning. Byggeriets samlede areal er på godt 11.000 kvadratmeter. Tjørring Skole, der er bygget for Herning Kommune, er et banebrydende lavenergiklassebyggeri. De knap 10.000 kvadratmeter er opført i totalentreprise. Det innovative byggeri har trukket meget opmærksomhed. Det er blandt andet besøgt af en lang række kommuner og af vores undervisningsminister. Flere etaper af det nye universitetshospital i Skejby bygges af JFP. 14.000 kvadratmeter råhus er opført, og byggeriets største delopgave på hele 38.500 kvadratmeter opføres også af JFP. JFP udfører erhvervsbyggeri til et hvert formål, blandt andet kontorfaciliteter og lagerbygninger. Domicilet hos Handicare er et eksempel på et byggeri, der både omfatter biludstilling, værksted, kontor og lager. JFP har specialiseret sig i at bygge konceptbutikker for detailkæder. Rema 1000 er blandt de kæder, som JFP har bygget en række butikker for. JFP udfører også større renoveringsopgaver, eksempelvis for boligselskaber og virksomheder. I Brandgårdsparken i Herning har JFP totalrenoveret 324 lejligheder. På flere opgange er der opført nye elevatortårne. Projektet var opdelt i 54 opgange. 50 opgange blev afleveret uden mangler, samtidig med at tiden blev overholdt. Hos JFP siger vi tingene som de er. Vi laver effektiv byggestyring hele vejen fra tilbud til aflevering, og vi holder, hvad vi lover. JFP råder over sine egne specialiserede projektledere, der har mange års erfaring i at styre store byggerier, så deadlines og aftaler overholdes. Desuden beskæftiger JFP egne håndværkere. Alle medarbejdere lever op til JFP's høje krav om kvalitet og ansvarlighed. JFP er arbejdsmiljøcertificeret og arbejder struktureret efter løsninger, hvor arbejdsulykker undgås. Hos JFP tror vi på, at et sikkert og sundt arbejdsmiljø giver en bedre kvalitet for vores kunder. Derfor er vi blevet certificeret. JFP har kontor i Herning og København og udfører byggeopgaver i hele landet. JFP, vi holder hvad vi lover. Det er fundamentet, vi bygger på.